Antworten wie so. Mi llamo Kat. Ni kan man ikke, kan man ikke. Nej, de er ikke særlig. Det er ikke særlig brugt. Jeg er Pinkie Pie. Pinkie Pie. Du skal ikke kalde dig Pinkie Pie. Ej, okay, så Pinkie Pie. Line Sara, a.k.a. Pinkie Pie. Nu skal jeg så ændre mit navn på Facebook. Det bliver anderledes. Vi er stadig Pinkie Pie. Amanda, Nettie, Misa, Chi. Og Katrine og Camilla, fordi det er der også nogen, der sagt Katrine. Og Natasha. Ja, Natasha og Katja. What the fuck? Jeg har egentlig mange navne efterhånden. Ja, det har du faktisk. Det er træls. Jeg ved, at jeg det bevæger sig nu, tøjet. Det var 1 minut.